Jensen som privatist. Når jeg står her på talerstolen som silkeborgenser og holder tale som privatist om den største politiske sag i Silkeborg bys nyere historie, så er det med blandede følelser. Jeg og silkeborgenserne burde jo være glade og tilfredse, fordi vores by med dette lovforslag bliver endnu bedre forbundet med Herning i vest og Aarhus i øst. Og efter mange års politisk tovtrækkeri burde vi silkeborgensere være glade for, at sagen er afsluttet. Anlægsarbejdet kan komme i gang, og vi kan se frem til, at den kommende transportminister kan komme til at klippe silkesnoren ved åbningen af motorvejen. Men hvorfor er det så, at silkeborgenserne ikke er glade og tilfredse i dag? I Silkeborg er der to forhold, som vi mildest talt ikke er begejstrede for. Det er den måde, som valget af linjeføringen blev gennemtrumfet på af statsministeren hen over hovedet på borgere og lokalpolitikere. Og så er vi utilfredse med valget af kombilinjen, som pløjer en motorvej tværs gennem vores by og bynære natur. Omkring beslutningsprocessen vil jeg sige, at efter mange års undersøgelser af forskellige linjeføringer af motorvejen sydom, nordom og tværs gennem Silkeborg by, var vi mange, der vejede morgenluft, da Folketingets trafikudvalg efter folketingsvalget i 2005 var på besigtigelsestur i Silkeborg. Der viste sig et klart flertal af trafikpolitikere, som havde sat sig ind i sagen og peget på en placering af motorvejen nord om Silkeborg by i Resendal-linjeføringen. Men i oktober 2006 blev vi alle meget overrasket, da statsminister Anders Fogh Rasmussen i direkte modstrid med en entydig indstilling fra Vejdirektoratets eksperter enhændigt gennemtrumfede, at motorvejen skulle pløjes tværs gennem bynære natur, gennem Gudenådalen og tværs gennem bolig- og erhvervsområder samt Silkeborg dyrehave. Vi lokale protesterede naturligvis med underskriftsindsamlinger og læserbreve, men statsministerens arrogante svar var blot, at silkeborgenserne jo bare var nogle lokale, som ikke ville have motorvejen i sin baghave. Til statsministerens oplysning, der kan jeg fortælle, at der ikke er tale om en motorvej gennem silkeborgensernes baghave, men en motorvej, som skaber mange gener både i anlægsfasen og når den står færdiganlagt. Kort sagt, en motorvej tværs gennem folks hjem. Omkring linjeføringen i kombilinjen, der vil jeg sige, at statsministerens slogan om, at ingen fugl, fisk eller frø har taget skade af regeringspolitik, ikke er sandt. Og det er slet ikke sandt, når man kender de bynære naturområder og den del af Gudenåen og Silkeborg Langsø, som statsministerens motorvej nu skal gennempløje. Og man kan spørge sig selv, hvorfor statsministeren gennemtrumfede kombilinjen. I Silkeborg er vi mange, der anser statsministerens valg af kombilinjen som resultatet af et koldt og kynisk beregnet træk, hvor Silkeborgs fremtid blot var den tilfældige brik i et spil, som statsministeren skulle bruge for at indbilde godmodige vælgere rundt om i landet til at tro, at regeringen er grøn og naturvenlig. Ved at flytte motorvejens krydsning af Gudenådalen nogle kilometer mod syd og ind i Silkeborg by, kunne statsministeren komme til at fremstå, som om det var ham, der reddede noget af Silkeborgs smukke natur. Men med det lovforslag, som vi behandler i dag, ved vi, at det blot er et beregnet strategi og spil for galleriet. I nærværende lovforslag forpasser statsministeren fuldstændig at skabe den naturgenopretning, som kombilinjen rent faktisk muliggør ved passagen af Gudenådalen. Og det er Danmarks Naturfredningsforening fuldstændig enig med mig i. Afsluttende vil jeg sige, at kombilinjen vil for eftertiden komme til at stå som monumentet på et regeringsflertal, som er komplet ligeglad med lokalbefolkningens holdning til et lokalt spørgsmål. Som lokal repræsentant for Silkeborg har jeg kun et par meningsfælder her i Folketingssalen, men til gengæld har jeg flere tusinde lokale borgere, som er enige med mig i, at kombilinjen er den forkerte linjeføring. Hvad ville der ske, hvis alle 179 medlemmer her i Folketinget satte sig ned og spurgte sig selv, hvad vil jeg egentlig stemme, hvis det var min hjemby, som stod over for at blive gennempløjet af en motorvej? Hvis alle 179 medlemmer af Folketinget gjorde det, så er jeg overbevist om, at silkeborgenserne var blevet forskånet for kombilinjen og kunne glæde sig over en linjeføring nord om Silkeborg by. Jeg stemmer imod lovforslaget og siger tak for ordet.